Op, sådan hejsan, her skal du sige på mig, sådan. Kan du gissa? Kan du gissa, hvem jeg er? Vil du vide, og sådan jeg kan hedde, strunta i at fråga, hvad jeg ser det som det er. Her kommer Pippi Langstrump, du lej, du lej, du lopser dig. Her kommer Pippi Langstrump. Ja, her kommer faktisk jeg. Har du set min apa? Min lille fint og søtte apa. Har du set her Sømdal? Han hedder faktisk så. Har du set min villa? Min lille villa, gulla villa. Vil og vil du vide, hvad fanden hedder så? Og jeg synes, det går rigtig, rigtig godt. Det synes jeg. Jeg synes, det går rigtig godt. Jeg synes, vi kommer rigtig godt fra start. Og ja, jeg synes, det går forrygende. Ja, jeg synes, det går godt. Ja. Jeg synes, det går rigtig, rigtig godt. Jeg synes, det går rigtig godt. Ja, jeg synes, det er ja, det er så. Ja, jeg er statsminister. Det er meget dejligt. Ja, det synes jeg. Jeg synes også, jeg er pænere end hende den anden på borgen. Det synes jeg. Ja. Nå. Nå, men. Altså, som sagt, det går rigtig, rigtig godt, så i næste uge, i morgen, bliver det faktisk, så er det jo ikke i næste uge, så er det allerede nu, næsten det, jeg skal til at skrive en tale. I morgen vil jeg fortælle lidt om, hvor godt det går. Hej, hej.